Biblioteket åbnede i 1897 og består af tre bygninger tegnet af tre forskellige arkitekter, Vilhelm Dahlerup, Hack Kampmann og Henning Larsen, på tre forskellige tidspunkter. Vi befinder os nu i tilbygningen tegnet af Henning Larsens tegnestue. I begyndelsen af 1990'erne udskrev Glyptoteket en arkitektkonkurrence, fordi man havde brug for noget mere plads. Man indbød tre forskellige arkitektfirmaer til at komme med deres bud på, hvordan man kunne bygge i den historiske kontekst, som Vilhelm Dahlerup og Hack Kampmanns bygninger udgør. Da Hack Kampmann i slutningen af 1800-tallet fik opgaven med at udvide Vilhelm Dahlerups museum, var der stort set ingen bygninger omkring Glyptoteket. Godt og vel 100 år senere, da man skulle lave den nye tilbygning, var udfordringen, at hele området var blevet bebygget. Derudover blev Glyptoteket fredet i 1982, så man skulle tage ekstra hensyn til de eksisterende bygninger. At lave en tilbygning til en fredet bygning kræver en helt særlig tilgang. Som arkitekt bliver man nødt til at forholde sig til den eksisterende arkitektur og det udtryk, der findes allerede. Vinderen af konkurrencen blev Henning Larsens tegnestue, fordi man i dommerkomiteen vurderede, at det var den tegnestue, der på bedste vis havde forsøgt at inkorporere en ny bygning i eksisterende rammer. Da tegnestuen i begyndelsen af 90'erne vandt konkurrencen om at lave en tilbygning til Glyptoteket, havde de allerede tegnet flere anerkendte bygninger i udlandet. Mest kendt er Udenrigsministeriet i Riyadh og den danske ambassade det samme sted. I Danmark var de mest kendt for Handelshøjskolen på Frederiksberg, det vi i dag kender som CBS, og senere byggede tegnestuen også Operaen i København. En af de ting, der karakteriserer Henning Larsens arkitektur, er brugen af dagslys som et centralt og et meget væsentligt element af arkitekturen. Og det har måske også spillet ind, da man valgte tegnestuen som vinder, fordi det er noget, der karakteriserer arkitekturen i de to ældre bygninger. Både Vilhelm Dahlerup og Hack Kampmann arbejdede meget bevidst med ovenlys og dagslys i deres museumer. Tilbygningen tegnet af Henning Larsens tegnestue ligger i et af gårdrummene i Hack Kampmanns bygning. Det er et relativt lille rum, og derfor kunne man kun bygge en meget smal, høj bygning. Bygningen indeholder udstillingsrum på forskellige etager og er omkranset af en trappe, der snor sig hele vejen rundt om bygningen og ender i en tagterrasse. Trappen har meget lave trin, og det gør, at man nærmest svæver, når man går op ad den. Men den lave stigning på trappen gør også, at vinduerne i Hack Kampmanns gamle bygning faktisk bliver holdt fri, så man stadigvæk kan få dagslys ind i Hack Kampmanns bygning, selvom man reelt set har overdækket gårdrummet med nye ovenlysvinduer. Arkitekturen i Henning Larsens tilbygning er markant anderledes end den arkitektur, vi oplever, når vi går i Vilhelm Dahlerup og Hack Kampmanns bygninger. Arkitekturen er mere moderne. Der er ingen udsmykninger eller dekorative elementer, som vi finder i de to andre bygninger. Men Henning Larsens tegnestue har stadigvæk forholdt sig til den kontekst, de har bygget i. Ydervæggen er behandlet på en helt særlig måde. Her har man anvendt en teknik, der hedder stucco lustro, som er en gammel italiensk teknik. Det er en form for marmorpus, og det vil sige, at man bruger faktisk marmor, selvom man gør det på en helt anden måde end for eksempel Vilhelm Dahlerup. Brugen af stucco lustro-teknikken kan blandt andet ses på murene, som har en meget glat og en lille smule blank overflade, men den skinner ikke helt så meget, som hvis det havde været rigtig marmor. Selvom bygningens arkitektur er moderne, oplever man den alligevel som en integreret del med resten af bygningerne. Det kommer allerbedst til udtryk, når man bevæger sig op ad trappen, hvor man bliver badet i ovenlys, også selvom solen ikke skinner. Kontrasten bliver kun større, når man bevæger sig ind i udstillingsrummene, der overhovedet ikke har noget dagslys. Alle Glyptotekets tre bygninger, tegnet af Vilhelm Dahlerup, Hack Kampmann og Henning Larsens tegnestue, var i deres samtid moderne. Men i dag lever de ikke mere op til de krav, vi stiller til moderne udstillingsbygninger. Det er derfor nødvendigt for Glyptoteket løbende at vedligeholde bygningerne, så de skaber de optimale rammer for både kunst og mennesker. Glyptoteket byder på 6.000 års kunst og kultur. Og når man besøger Glyptoteket, så skal man huske at kigge sig omkring, for arkitekturen er måske i virkeligheden det største kunstværk.